det var jo egentlig begrundelse af, at jeg ikke havde spillet nogen kvalifikationskampe overhovedet, og havde spillet en træningskamp i marts som den første. Første kamp for mit vedkommende, og så lige pludselig være i den anden trup til VM i slutningen af maj. Så det var jo helt, altså det var jo helt vildt over, hvor hurtigt det gik i de 6 måneder med på klubhold, spille en masse kampe, og lige pludselig på landshold også, og skulle med til VM. Jamen det var jo det hæsblæsende år, men det halve år op til ligger rimelig tydeligt, for jeg kan ligesom huske, det startede i januar med en træningslejr i Portugal med Ajax, som dengang som 17-årig, og så lige pludselig, da vi kommer hjem fra træningslejr, så starter ind i første kamp i ligaen, og så ligesom så kørte det bare med liga, så var der, altså i februar var der Europa League, hvor vi mødte Juventus, og vi fik lov at spille, så var der lands i marts, og så fortsatte det ligesom indtil maj måned, hvor der så var lands, og så endte jeg så med at blive udtaget til VM, så det halve år, jamen det, jeg husker det meget tydeligt, det var ligesom, at det var starten på min professionelle karriere, som vi ikke fik en hæsblæsende dag. Det at gå med for anden gang er ligesom lidt anderledes, det føles lidt anderledes, ligesom man har været der på en eller anden måde, man har prøvet at være en cirkus omkring, hvordan det er at være væk i så lang tid, hvordan de forskellige ting hører sammen, og det synes jeg egentlig var fedt at prøve den gang, for man tænker ikke over, hvor man gik ind, så man var der ligesom var. Om nu har man ligesom kunne bygge op til det igennem kvalifikationen, og selvom jeg misser nogle kvalifikationer før, jamen den her har ligesom været, det skulle ske nu, det skete heldigvis også, så det er erfaringen fra den anden, man tager lidt med, men så alligevel ikke, fordi man kan ikke rigtig sætte ord på, hvordan det føles, eller hvordan det er, det kommer bare af sig selv, tror jeg. Så personligt håber jeg selvfølgelig, at jeg kan være lige så bidragende og lige så afgørende, som jeg har været i kvalkampene op til, og ligesom kunne sætte min præg med. Jeg tror, som hold, jamen der, og som land håber vi kan komme videre fra gruppen, og så må vi se, hvordan det går det efter. Men at komme godt i gang har stor betydning. Det er jo så selv, alle lande er der for en grund. De er kommet for, at de skulle blive, så alle lande kommer ind med 100% og mere til. Det skal vi selv også kunne. Vi skal selv kunne spille op med alle dem, vi er gruppe med, og kunne komme videre, så må vi tage den derfra.